Lad os prøve at stille og roligt. Dansk mor. Andy, du skal ikke ned i kælderen. Eller Andy, vi skal over til bageren. Det skal jeg nok. Wow. Seriøst, Andy, du har stjålet handelsskiltet. Den skal jeg have hjem og stå i min nye lejlighed. Sælger 20 pølserød 5 kroner. Det er sandt. Det er sat med sort. Prøv lige at sige, jeg hedder Andy Høj, jeg har et godt tilbud. Jeg hedder Claus Høj. Jeg har et godt tilbud. Prøv lige at lave en Lars Larsen. Lars Larsen, nye sengetøjslærer. Du sælger varen, Andy. Okay. Goddag, det er Lars Larsen. Jeg har et godt tilbud til dig. Vi sælger 5 pølserød for 20 kroner. Hvis de gerne vil ind i butikken, så skal I betale. Vi kan sælge. Det minder mere om jysk hotdog-lærer frem for sengetøjslærer.